Det er først, når man forsøger at lave sådan en, jeg laver lige morgenkaffen montage, at man kommer i tanke om, at dem, der laver det her, dem, der laver de der fede montager, hvor de står og laver kaffe i deres køkken og drippe kaffe og bønder, hvor meget de fucking rydder op, det kan de simpelthen ikke gøre til hverdag, fordi, altså, her opvask fra i går, krummer på bordet for morgenmaden og sådan noget. Ej, hvor får de der mennesker deres flotte køkkener fra? Det vil jeg bare gerne vide. Hvem rydder op der hele tiden? Hvis de også skal have tid til at lave videoer. Jeg forstår det ikke. Så jeg ved godt, jeg ikke er en virtuos ud i rengøring. Men jeg må, altså. Men det er jo ikke fordi, at det er flere års skidt, der er i køkkenet. Det er jo altså bare fra i går, der er skyllet af, der skal i opvaskemaskinen. 8 hours later. Sikke en formiddag. Klokken den er 1:30 nu. Og sidst vi lige lavede den der intro der, der var klokken... hvad fanden var klokken? Var den 10? 9? 8:30? Siden da så skrev Cindy, om ikke jeg vil komme ind på hendes arbejde med nogle ting. Jeg havde nemlig en plan for i dag, og den plan er delvis lykkedes. Lige nu står vi i et møntvaskeri på Nørrebro, alle steder. Hvad hedder det? Cindy, hun ringede og spurgte, om jeg ville køre ud til hende med nogle tegneting, fordi at hun var blevet brændt af på arbejde, og derfor skulle hun lave nogle andre, kunne hun lave nogle andre ting derude. Så det gjorde jeg selvfølgelig, og efter der, så kørte jeg ind til Gøkker. Og det filmede jeg ikke, fordi jeg synes, det var sådan lidt akavet. Gøkker, for dem, der ikke ved det, er en fotobutik. Det er der, de professionelle går hen, når de skal have grej. Og semi-amatørerne. I stedet for at købe på nettet eller skure butikker rundt omkring. Gøkker har den service, at du kan låne et kamera til en fotowalk. Og jeg har haft et godt øje til Fujifilm i lidt tid. Så jeg har lånt et X-T3. Det ser sådan her ud. Og jeg fik endda lov til at låne 35mm. I stedet for det standard kit-objektiv. Så det går jeg rundt og skyder lidt på Nørrebro. Fordi et er, at jeg skal selvfølgelig se, om jeg vil købe det her kamera her. Nummer to er, at i fremtiden vil jeg meget mere komme til at skyde video. Skyde stillebilleder. Jeg vil have, det er mit lille nytårsforsæt. Det kan man ikke sige, det er, fordi jeg har ikke et nytårsforsæt. Men jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at skyde stille billeder. Og i hvert fald lave noget hver måned. Og så skal jeg også røre mig lidt. Det er den samme gamle sang, så den gider jeg ikke at trætte jer med. Men de to ting kombineret er, at man lige så godt kan få lavet nogle ture. Og jeg har fri fra arbejde i dag, så derfor så passer det jo perfekt at kunne gå en tur. Gøkker ligger så på Nørrebro. Så derfor har jeg bevæget mig herud, og det blev bare, jamen det blev stress, og jeg ridsede min bil, fordi der var en anden fuck idiot, der ikke ville køre ind til siden, og så blev jeg stresset, og så kørte jeg ind i sådan en betonting, og ridsede siden af min bil, og det er bare, ja, det skal vi ikke tænke på, men nu skal vi i hvert fald bare have taget nogle billeder, og som sagt, jeg har kørt forbi det her vaskeri på Måvej et par gange, og synes, at det var en fed location, så nu tager jeg sgu chancen. Og stiller det her, skal. Ja. Så nu vil jeg lige gå rundt og tage lidt billeder her og lave lidt film.
Det er virkelig slidt, og det er virkelig, virkelig fedt det her. Så ja, nu så er vi sådan, så er I forhåbentligvis lidt med på, hvad det er, vi laver. Og så kan vi komme i gang. Sjovt med det her Nørrebro, fordi nu har jeg sådan gået rundt herude i en lille time, og jeg er sådan full blown alert hele tiden, fordi jeg tror det er sådan noget, jydelogik, eller hvad man skal sige. Altså, jeg har den opfattelse, at man bliver helt sikkert skudt og lemlæstet og ødelagt, når det er sådan, man er på Nørrebro. Så jeg er mega nervøs hele tiden. Og jeg forstår det jo egentlig godt, fordi hvis man hører nyhederne, og hvis man ikke er fra København og ikke kender, og jeg gør det ikke endnu, altså sådan principperne i det hele, jamen så er Nørrebro farligt. Så jeg glæder mig til at se, hvornår jeg sådan har vendet mig til det ish. Men nu vil jeg i hvert fald gå ud herfra igen, og så prøve at gå videre et nyt sted hen. Jeg ved ikke, hvor det skal være. Jeg har meget slidt. Jeg kan godt mærke, at min pessimisme er sådan ikke god for mig lige nu. Jeg ved faktisk ikke, hvornår den i virkeligheden er god for nogen. Men der er bare godt i godt her, og grimt. Så jeg prøver at bevæge mig lidt rundt for at se, om der ikke er et eller andet spændende. Jeg er jo ikke normalt sådan noget urban fotograf. Så ja, det er en udfordring. Men jeg kan mærke, at jeg sådan hele tiden siger til mig selv, det duer ikke det her. Og så bliver ting bare ikke godt, når man gør det. Så vi skal lige have smilet frem. Selvom det er gråt, i gråt. Altså jeg er overordentligt bange for, at Nordvest er en ting, og Nørrebro er en anden ting. Og hvis det er tilfældet, så tror jeg slet ikke, jeg har været på Nørrebro endnu. Altså, undskyld, jeg fatter ingenting af det her, af den her inddeling. Altså, giv mig Aarhus, så skal jeg fortælle dig om tingene. Jeg er fuldstændig lost. Det var en dejlig gåtur. Nu har jeg lige sat mig ind i min bil, inden jeg skal aflevere kameraet igen. Jeg vil lige se, om jeg kan lave sådan et... en hårdsel løsning med stativet her. Det kan jeg vist godt. Hvis I vælter, så er det bare sådan der. Nå. Jeg har lige sat mig ind i bilen, fordi det er begyndt at blæse en lille smule op. Jeg har vel gået... Var der 12.30 nu, klokken 15.15. Så 3 timer ude at gå. Det er fint, men det er fandme også lang tid siden, jeg har været det. Så benene er lidt trætte og ømme nu, men... Men det var sgu en dejlig, det var en dejlig god tur, og det er et fedt kamera, det her. Det må jeg nu bare ærligt indrømme. Det er selvfølgelig ikke så meget, jeg har fået testet det endnu. Så jeg er ikke helt sikker på, om det er et skift værd for mig. Men jeg kan godt se, at altså bare sådan kvaliteten af det... når man har det i hænderne, vægt, størrelse i forhold til min store klods af et Canon, er bare lækker sager. Jeg glæder mig dog til at se billederne på min computer, fordi som jeg synes, de ser ud på displayet, er de ikke imponerende. Men det er RAW-filer, og jeg kan gøre en masse ting med dem. Så... jeg håber det bare, fordi at det bare er et nyt hus, og det er ikke en prime lens, jeg ikke har prøvet at skyde med før, en 35 mm. Jeg fik lov til at låne med, også i rigtig god kvalitet. Så alt i alt er det et lækkert kamera. Om det er den model, jeg skal have, det er jeg ikke sikker på. Men alt andet end lige, så var det fedt at få lov til at låne.
og noget, jeg helt sikkert skal kigge videre på i fremtiden. Der er lige en ting, som der irriterer mig ved det, men sådan er det med alle kamerafabrikanter. Hvorfor er denne her skærm lavet til at kunne gøre sådan her? Og sådan her. Og sådan her. Hvorfor kan jeg ikke... Hvorfor må jeg ikke få lov til at få et kamera, der kan vippe hele vejen rundt, og sådan her? Altså, hvorfor? Hvorfor det? Hvorfor gør den alt det her? Altså, hvad skal jeg kunne med denne her? Med denne her, altså... Eller som Canon, som åbner hele vejen op til den anden side. Hvorfor kan man ikke bare lave det? Nu når vi er i den æra, hvor et selfie også er en ting. Det var lige en lille øpser. Hvad hedder det? Men ellers så har det fandme været en god tur. Igen, kæmpe skud ud til Gøkker. God stil at have de her lånekits, så man kan låne kamera og gå en tur med det. Og oprindeligt skulle jeg have haft det her kamera med et stocklens på. Jeg spurgte, om jeg kunne få lov til at låne en 35 mm. Ingen problem, han gik ud og fandt en ude i butikken i udstillingen, satte det på i stedet for. Går du med det? Og ikke nok med det, så sagde han også lige, prøv at høre, det er fint nok. Du skulle egentlig være tilbage om 2 timer, men bare du er tilbage en halv time inden lukketid, så er det sådan set fint nok med os. Så det synes jeg er fedt. Det gør det meget mere sandsynligt, at jeg handler fotogrej hos dem, i stedet for at gå på nettet og så videre. Så god stil til dem. Shout out herfra. Og det har jeg ikke fået penge for at sige.